Sådan. Jeg fik det på video. Så kører det. Nu er den lille sæt snart klar. Lidt mere luft til. Og så har Torsten Gast og Ivan Damptrumle Bitch brugt efterhånden 3 timer på at tænde grillen op. Shivan. Og vi nærmer os solnedgang herude i horisonten. Hvilket vil sige oksetønstejsfilet klokken 23:30. På den kraftede ud. Blæs på den. Ja. Ej! Nej! Nu står for sent. Det er lidt gløder i her. Pas på. Så, væk, Ivan. Åh. Men der er god varme på. Det er der. Men skal vi ikke bare smide den der streg på nu?